Ekstrabladet bliver til 24 timer i døgnet. Det er et struktureret, kreativt kaos, der foregår døgnet rundt. Vi er over 150 journalister, fotografer, layoutere, redigerende, som sidder og arbejder på at få den bedste avis på gaden hver dag. Vi er delt op i et daghold og i et aftenhold. Dagholdet begynder om morgenen og holder det første møde med de skrivende journalister ved 11-tiden. Fotograferne er involveret i den proces også, og der diskuterer man, hvad er det, vi skal med avisen i morgen. Hvad er det for nogle historier, vi gerne vil lave? Hvad tror vi på, folk gerne vil læse om? Og så arbejder journalisterne og fotograferne i løbet af dagen på at tale med deres kilder og ude i marken. Og hen på eftermiddagen møder aftenholdet, som er det hold, som lægger avisen i seng, som vi kalder det. Finder ud af, hvordan artiklerne skal placeres i avisen. Og ikke mindst, hvad der skal være på forsiden. Forsiden, det er Ekstrabladets vigtigste side. Det er den, der sælger avisen dagen efter. Der har vi det, vi kalder et pløkken. Det er den største historie. Og så har vi nogle henvisninger. Og der har vi så valgt en pløk, der handler om Anders Fogh Rasmussens afgående spindoktor, Michael Christiansen. Den historie, mener vi, har alle ingredienser, der gør den egnet til at være på forsiden. Hvis det ikke er lige den historie, de vil købe avisen på, altså pløkhistorien, så kan det være, at det er den anden politiske nyhed. Vi har et interview med Pia Kjærsgaard, og så har vi et meget stort tillæg om Champions League-kampene, som jo interesserer mange af vores læsere. Kongeligt, det er vi absolut ikke blege for. Underholdning af en eller anden slags kendte mennesker. Det er de ingredienser, som udgør en god forside. Vi kan have en helt fantastisk avis indeni, hvis vi bladrer siderne igennem. Jamen, der kan ligge den ene gode historie efter den anden. Hvis vi ikke fortæller det på forsiden, så bliver avisen ikke købt. Der bliver jo budt ind med 100... Måske 100 artikler i løbet af en dag. Nogle beslutninger bliver truffet i løbet af dagen i samarbejde med bladets nyhedschef Mogens Bille. Vi har et nyhedsmøde, stort nyhedsredaktionsmøde kl. 17, hvor vi diskuterer igen, hvad er det for nogle historier, der er på banen nu, og hvad kan vi regne med bliver til artikler i avisen i morgen. Den her avis, der havde jeg 4 forsider i spil. Og den sidder jeg så og arbejder med i løbet af aftenen. Og så kan det være, at den bliver byttet ud, bliver ændret. Måske fordi det viser sig, at en historie ikke kommer hjem alligevel, som vi kalder det, at vi ikke kan få bekræftet historien. Men, eller måske, at der kommer en, der er meget bedre. Og så smider vi historier ud, eller lægger dem om på andre sider. Den ultimative deadline til første udgaven, som vi kalder avisen, det er 1:15. Der skal alt stoffet være i hus, og det skal være redigeret, layoutet og sendt til produktionslederen, der sender det videre til trykkeriet. Så har vi en anden udgave til Jylland. Vi bliver også trykt i Jylland, som er en halv time senere. Og så har vi tredje udgaven af avisen, som bliver trykt i København, og der er deadline ved 14:30. Alexandras og Joachims skilsmisse. Der solgte vi omkring 230.000 eksemplarer af Ekstrabladet, da vi kom på gaden dagen efter. Den solgte over 100.000 mere, end vi normalt sælger på en hverdag. Normalt så kan en god forside på hverdag betyde 10, 15, 20.000 i mere salg. Men så skal der altså også være en god avis. Forestil dig en verden uden Ekstrabladet.